Mennesker, der råber og skriger, er kassemedarbejdere, og de tror, det er sej. Er I okay? Nej, fordi jeg har aldrig forstået, hvordan kan man tillade sig at råbe og skrige af en 15-årig, der prøver at gøre sit job. Og grund til, at jeg snakker om det, fordi jeg har lige været nede og handle, og så så jeg en, der flipper ud på en kassemedarbejder, der har ny i jobskilt. Og det, der undrer mig allermest, at ikke engang chefen har sagt noget til kunden. Så det sidste ende måtte kunderne selv gribe ind og sige til kunden, hallo, slap lige af jo, hun er helt ny. Og det er lige præcis med, at chefen ikke engang greb ind, gjorde mig rigtig sur. Fordi som chef, det er dig, der har ansvar for at beskytte dine medarbejdere, hvis det bliver udsat for noget jo. Og det er lige præcis sådan, jeg var, da jeg arbejdede i Kvickly. Der var en gang, hvor der var en ny medarbejder, som havde lige startet. Og jeg var selv på arbejde, så det er mig, der var ansvarlig. Lige pludselig kommer der en kunde og begynder at råbe af hende. Så siger han, ja, men du er så langsom, hvad fanden er det for noget? Lige så snart jeg hørte det der, så kommer jeg løbende og siger til ham, hallo, du bliver nødt til at slappe lidt af. Hun er helt ny, hun gør sit arbejde. Men så begynder han med at sige, ja, men jeg er ligeglad, og det er jeres arbejder, og bla bla bla. Så siger jeg til ham, du skal slet ikke snakke sådan om mine medarbejdere. Hvis du ikke kan vente, find en anden butik. Og efter hele denne situation er afstået, så kunne jeg godt se på mine medarbejdere, hvor glad hun var. Fordi hun kunne mærke, at der var en, der beskytter hende jo. Så til alle butikansvarlige, hvis jeres medarbejdere bliver udsat for noget, så er det jeres ansvar at gribe ind. Og det er jeres ansvar at deeskalere selve situationen. Ellers så skal I lave et eller andet. Lad os lige blive bedre. Tak.